Det er så Eilifur, som jo netop er nykåret verdensmester i 5 gang. Ingen andre islænderheste i hele verden klarer de 5 gangarter bedre end Eilifur. Det beviste hesten og dens ejer Jon Stenil til VM i Berlin i sommer. Det var en rigtig god følelse. Jeg var glad. Jeg var glad for, at han havde været så god en ven her. Ja. Superhængsten er et resultat af egen avl. Hans tip-tip-oldemor er den første hoppe, min far han købte i sin tid. Og så har vi avlet ned igennem, indtil vi havde hans mor, som vi solgte med en bedækning i, som så blev ham her. Eilifur blev købt tilbage som helt ung og kom under Jons kyndige oplæring. Og har fra start af vidst, at han var rigtig dygtig. Jeg har selvfølgelig ikke vidst, at han var så dygtig, da jeg startede ham. Men jeg meget tidligt kunne jeg godt se, at der var et meget stort talent. Og det har næsten været med ærefrygt, at jeg har reddet ham. Fordi jeg vidste, at han havde... Egentlig har jeg sagt til folk, at han havde ingen begrænsning. Han havde kun den begrænsning, jeg sat for ham. Og det har ligesom været mit eget mantra i forhold til at skulle ride ham, træne ham. Det er netop, at jeg skulle anstrenge mig. Jeg skulle oppe mig og lægge mig i selen for at gøre det rigtig godt. Udover at træne den 9-årige Eilifur og præstere på topniveau, driver Jon og hans far studeriet langt ved isheste ved Jerslev. Ja, vi har jo i alt en 100 stykker heste, og vi har får ca. 15 føl om året. I år har vi fået 16 føl. Og det er så den flok, vi er ude i nu her med vores avlshopper. De drømmer om at avle flere talentfulde heste som Eilifur, men det er nemmere sagt end gjort. Hesteavl er lotteri. Det er simpelthen, man ved ikke, hvad der kommer. Det er også det, der er det spændende. Det øjeblik, vi sætter hoppen til hængsten, så begynder vi at drømme om, hvad det bliver for en hest, der kommer. At vi prøver at avle først og fremmest søde heste. Altså heste med et godt sind, der er nervefaste. Derefter kan man sige heste, som har gode gangart. De skal have nemt til tølt, som ligesom er den vigtigste gangart for de islandske heste. Har I tøltet? Ja. Sørg for, at der ikke er for stort pres på den. Ja, der er ikke det. Prøv at tjekke efter. Så giver han muligheden for at strække sig. Nemlig. Der er netop 2 af de heste, vi træner frem med henblik på salg. Først så vurderer vi ligesom, hvad har de for et talent, hvad er det for nogle ganger, det de har. Vi prøver lige stille og optimere det. Vi finder ud af, hvad er det for et sind, hesten har, og til hvilken rytter passer de. På studeriet er der også plads til fremmede heste, dem Jon kalder skovtursheste. Vi har mellem 35 og 40 heste opstandet. Primært her fra Nordjylland og Vendsyssel, hvor folk har hesten stående her. Vi passer godt på dem, og så kommer folk og rider dem her. Det er turhest. Det er hygge. 100% kun hygge. Det giver en fast indtægt, så at sige. Det giver en månedlig indtægt. Hvor ellers som studeri, så er det jo, lever vi af salg, og der går det jo op og ned. Nogle måneder kan man sælge noget, nogle måneder kan man ikke sælge noget. Hængsten Eilifur er jo netop, har vi fået en del afkom på her, og de ser rigtig godt ud. Og det er klart, at vi drømmer om, at der måtte være en af dem, der er hans aftager, der bliver lige så stærke og lige så gode som ham. Han ved godt, at han er god, og han har måske også fået lov til at blive en lille smule fræk. Men man kommer til at holde enormt meget af dem, når man bruger så mange timer sammen med dem. Det er jo, han bliver jo trænet 5 gange om ugen, så på den måde er det jo, og i og med, at han har reddet i 5 år, så er det er jo rigtig mange timer, jeg har brugt sammen med ham. Og jo også, kan man sige, det er jo noget, der også betyder noget, altså at kunne vise det her med, hvor dygtig han er, så det er også, der er jo også noget, altså, jeg skylder ham jo, at jeg får den, lad os sige, bevågenhed eller ære, eller den titel, jeg nu er verdensmester. Det er jo kun fordi, at jeg har været så heldig at løbe ind i ham. Det er måske en once in a lifetime horse. Efter tusindvis af træningstimer kender Jon og Eilifur hinanden så godt, at Jon med sit åndedræt kan fortælle Eilifur, hvad den skal gøre. Når jeg trækker vejret og tænker at stoppe på ham, så stopper han også. Så har jeg en uddørensbane, det hedder en ovalbane, som er sådan en stævnebane i samme mål. Den er 250 meter rundt, og er netop den type bane, der bliver brugt også til VM. Altså det er en standardstørrelse.
Og så Tølt, han går her, som han er rigtig dygtig til. Og nu er det jo en træningsstation her, så jeg rider ham med et lille pres. Tølt er ren, strækker sig rigtig godt, og det er noget af det, jeg arbejder med for ham til at bruge sig rigtigt. Så lige om lidt prøver jeg at give ham signal til at gå over i trav. Han strækker sig rigtig fint frem her. Det er skridt, tølt og trav, galop og pasgang i absolut verdensklasse. Om 2 år er der VM i Herning. Eilifur og Jon skal vise, om de stadig er verdens bedste. Vi har ikke toppet. Det har vi ikke. Og vi toppede ikke, i Berlin til VM. Så jeg ved, han kan være bedre end det. Så jeg har masser af ting at træne på. Og det glæder jeg mig med. Eller glæder mig til. Han har ingen begrænsning. Det har han sgu ikke. Du er god. Jon hverken kan eller vil. Og han ved også godt, jeg er glad for. Sætte en pris på Eilifur. Det er en af de hopper, han skal ud på det ikke lidt senere. Så dem kunne han vist lige lugte. Det er ham vel ondt. Lige præcis ham kan man godt glemme at byde på. Han er ikke til salg. Han selv er ikke gode venner. Upti.